Døjer du med hovedpine som følge af stress på arbejde, i privatlivet eller noget helt tredje, så skal du se med her. Kortvarig stress er overordnet set en god ting, da det skærper din opmærksomhed og forbedrer din evne til at yde. Langvarig stress derimod påvirker din krop negativt og giver en ubalance i stresshormoner som blandt andet adrenalin og kortisol. Dette medfører øget risiko for stress, depressionstilstanden, svagere immunsystem og kan medvirke til, at der opstår hovedpine. Derudover påvirker langvarig stress også dit nervesystem og nedsætter blandt andet pumpefunktionen for vores store vejrtrækningsmuskel, diafragma, som er med til at forsyne store dele af krop og hoved. Så hvis vi her hos osteopaterne på Toldbodgade skal afhjælpe din hovedpine, så kontakt klinikken i dag, så skal vi nok hjælpe dig videre.